Begynd med at komme ned og ligge på ryggen, fødderne i hoftebreddes afstand, knæene lidt mod hinanden. Og så herfra, så tager du fødderne ud til siden og trækker vejret ind. Mærk, at lænden bevæger sig ned. Og så på udånding, så puster du ud ligesom et sugerør gennem munden og skubber op. Indånding ned. Udånding op. Fortsæt. Tænk på, at når du puster ud, så trækker du maven ind. Skubber op mod loftet. Lad os få 3 mere. Sidste gang. Tænk på, når du kommer op, at man ligesom bliver her, indtil der ikke er mere luft. Indånding ned. Godt, vi bliver her lidt. Du kan ryste benene lidt. Og tag en tur mere. Indånding om til lænden. Udånding op. Indånding. Udånding op. Ind. Og ud. Fortsæt. Lad os tage en til. Og kom langsomt ned. Slap lidt af i benene. Måske rokke hofterne lidt fra side til side. Og vi kører en sidste tur. Indånding. Udånding op. Indånding. Udånding op. Ind. Ud. Ind. Ud. Lad os tage 2 mere. Godt, herfra kommer du ned. Lige slapper lidt af. Så skal du finde din yogablok. Tag din yogablok på den lange led ind imellem dine knæ. Træk dine knæ mod hinanden, så du mærker, at du kipper bækkenet en smule. Aktiver helt automatisk alle dine knibemuskler. Det sker helt af sig selv, ved du presser lænden ned og ligesom presser dine knæ imod hinanden. På din indånding træk åndedrættet op til lænden. Udånding træk maven ind og pust ud gennem munden. Indånding om til lænden. Udånding maven ind. Fortsæt. Indånding. Udånding. Virkelig mærk på udånding, at du tænker på, at maven søger helt ned i gulvet. Fortsæt. Lad os tage 3 mere. Sidste gang. Godt. Herfra trækker dig normalt. Fjerne blokken. Slap lidt af i dine baller. Og du kan sådan ryste benene lidt fra side til side. Eller mærke, at det måske selv får lyst til at ryste. Og det er rigtig godt. Det betyder, at al stressen forlader kroppen. Alle spændingerne i den her indre psoas muskel forlader kroppen. Hvis ikke du ryster, det er også fint, så lader du bare knæene hvile mod hinanden. For mig, hvis jeg bare tager knæene opad, så begynder rystelserne helt af sig selv. Det kommer over tid. Godt, så tager du din blok ind mellem knæene.
Presser knæene mod hinanden, presser lænden ned, indånding om til lænden, udånding pustet ud gennem munden. Fortsæt. Lad os tage 2 mere. Godt, så slipper du blokken, stræk vejret normalt. Slap lidt af i dine ben. Igen lad dem ryste, hvis det kommer til dig. Ellers hvil knæene mod hinanden. Du kan også ryste med vilje, hvis du har lyst til at prøve det. Super godt for dit nervesystem her. Godt, så tager du blokken ind mellem knæene igen. Pres knæene mod hinanden. Pres lænden ned. Indånding om til lænden. Udånding pust ud. Lad os tage 5 mere. Godt, langsomt herfra slipper du. Og ryster den sidste gang, eller bare trækker vejret, hviler benene. Godt, herfra så lader du benene hvile mod hinanden. Læg dine hænder ned på din mave, og så tænk på, at du trækker vejret ind gennem næsen den her gang, helt ned i bunden af din mave. Så bruger du din mave til at puste ud gennem munden langsomt. Sug maven ind. Helt ned i bunden af maven. Og pust ud. Igen sidste gang. Godt. Herfra, så kommer du op med dit ene ben, og holder det andet ben sådan vandret. Og så tænker du på, at du igen presser lænden godt ned, suger maven ind, hænderne i underlaget. Hvis det er for svært, og du føler det er for hårdt, så tager du din store tå på modsat ben i underlaget. Øvelsen er, at du holder lænden i underlaget, og så tager du langsomt det ene ben ned, og løfter op, og skifter. Og igen, hvis det er for svært, så viser jeg lige, så kører du ned, op, og skifte. Men jeg tror godt, at du kan. Godt, herfra. Vi løfter benene sådan halvt, og du sænker det højre ben. 1, skifter 2, 3, 4, spænd godt i maven, 5, 6, 7, 8, 9, og sidste 10. Tag benene ned, dyb indånding ind, udånding pust ud, og slap af i maven. Du løfter benene op, presser lænden ned, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sidste. Og ned. Herfra tag en dyb indånding. Og pust ud. Nu skal du finde din elastik. Du tager din elastik rundt om din fod.
Sørg for, at elastikken er løs her. En fod oppe, en anden fod i underlaget, og en hånd i underlaget til at hjælpe dig. Og så tager du en indånding og åbner, presser fod og hånd ned. Og hvis det er for svært, så løfter du bare elastikken lidt. Og tænk på, at du suger maven ind og strækker dig så langt du kan. Langsomt løfter du fod og arm op. Ja, godt. Så indånder vi ned. Udånder op. Tænk på, at du holder maven inde, selvom du trækker vejret, så godt du nu kan. Altså du bliver ved med ligesom at sørge for, at lænden er i underlaget. Indånding ned. Udånding op. Lad os køre 5 mere. 1, 2, 3, 4, 5. Jeg siger lige åndedrættet igen. Indånding åbne. Udånding lukke. En gang til. Indånding åbne. Udånding lukke. Vi skifter. Du tager elastikken om dit modsatte ben. Hånden i underlaget. Vi åbner. Indånding. Udånding. Indånding. Udånding. Indånding. Og udånding. Lad os køre 5. 1, 2, 3, 4 og 5. Indånding åbne. Udånding ned. Indånding åbne. Og udånding ned. Godt. Vi tager en tur mere. Du skifter ben. Nu har den her side jo fået en pause. Vi kører 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og sidste 10. Ja, og vi skifter. Skift side. Og vi kører 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og sidste 10. Godt. Læg elastikken lidt til side. Så tager vi lige en styrke mere. Fik lige en pause. Nu tager vi en til. Så du løfter fødderne op. Pres lænden ned. Og du kommer ned. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, sidste 10. Super godt. Fødderne i underlaget. Træk vejret. Så tager vi en sidste tur med elastikken. Vi tager elastikken ned om fødderne her. Åbner 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og sidste 10. Og skifter.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og sidste 10. Super godt gået. Fjern elastikken. Kom op på maven. Nu finder du din bold. Den har jeg ikke lige ved mig, men du finder din lille bold, eller en lille bold, som du kan have derhjemme. Det kan også være en yogablok eller noget hårdt, som du lægger under din højre hofteknogle, eller sådan ind i hoften her. Læg vægten over på venstre side, og ruk hoften sådan lidt ned over bolden. Vi tager 10 sekunder, trækker vejret. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så løfter du bolden væk, eller din lille hårde ting, og kommer ind på den anden side, ind i hofteknoglen, lige derinde, hvor vores psoas er. Lægger dig på den anden side, og du rokker lidt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Og du fjerner din bold, eller det, der var på hoften. Så smelter du ned i gulvet, lukker øjnene, træk vejret ind gennem næsen. Udånding, slap af, smelt ned i gulvet. Vi har en sidste øvelse. Før vi laver øvelsen, så åbner du lige lidt i hoften, så du løfter din højre fod op, flexer foden og presser hoften lidt ned. Hvis du føler et stræk ved hoften og forsiden af låret, bliver du her. Hvis du ikke føler et stræk, løfter du dig lidt op, griber omkring anklen og presser låret ned. Du kan også lægge dig ned med hovedet mod gulvet og presse hoften ned. Træk vejret. Tag 5 dybe åndedræt. Ind gennem næsen, udånd med suk. Og slip din ankel. Ryst fødderne lidt fra side til side. Bøj din venstre fod, tag fat om anklen. Gør det samme på modsat side. Så hvis ikke du har brug for at fat, bliv der. Hvis du har brug for at fat, tag fat. Enten løft dig op, eller læg dig ned. Træk vejret, lad os tage 5 dybe åndedræt. Ind gennem næsen. Ud gennem munden med suk. Ind. Ud. 3 mere. Sidste åndedræt. Og du slipper. Rokker lidt fra side til side her. Og vi tager den sidste øvelse. Panden i underlaget her. Så løfter du din højre arm og dit venstre ben. Mens du sørger for, at du har maven suget ind. Træk vejret, indånding. Udånding, sænke. Indånding, løfte. Udånding, sænke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hvil et øjeblik. Hænd på fingrene, træk vejret. Vi kører en tur mere. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kom ind og lig på maven. Sidste runde. Træk vejret ind. Og pust ud. Og vi tager en tur mere. Sidste tur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt. Herfra tager du hænderne i underlaget, kommer op på knæene, runder lidt i din ryg, og kommer tilbage i en barnets stilling, der er behagelig for dig. Og tag en dyb indånding ind gennem næsen. Udånd med suk. Tænk på, at du puster ud gennem munden, og virkelig trækker maven ind. Indånding om i lænden. Udånding, pust ud. Igen. Sidste gang. Og herfra så ruller du op, ryghvile på ryghvile, kommer op og sidder. Så sidder du lige et øjeblik. Hænderne på lårene, skuldrene væk fra ørerne. Og bare lige mærke din krop. Så tager du en dyb indånding op over hovedet. Udånd og samler hænderne ned foran dit hjerte. Send noget kærlighed til din krop. Namaste. Tak fordi jeg måtte guide dig. Jeg ønsker dig en dejlig dag.